Det bliver godt. Ja. Hvem optager? Hvem skal have... Gør vi alle. Ja, fordi du har... Jeg har højt hår. På. Nå ja. Okay. Det bliver super smukt. Er I klar? Ja. Nej. Jeg troede, at jeg kan få den lige ned. Nu. Ud til den Det er sådan, det skal øje, det bliver sjovt at se på, mand.